Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Brawl Stars, men hvis I godt savner de andre, så jeg kan bare sige, at der kommer Minecraft og Roblox, men vi spiller bare lige lidt Brawl Stars også. Men jeg har fået Kenty og 41 brawlers, men jeg tror altså, at vi skal spille nogle baner sammen med KK, for KK er med. Hej, mig og Elle skal spille Brawl Stars i dag, og vi tænker, at måske skal vi prøve nogle nye brawlers. Men Okay. Nu skal vi i gang med en bane. Og mig og KK har tænkt os hver bane, og skiftes vi til, at så bygger vi sådan en iPad. Ikke? Så vi spiller på en iPad. Men så er det, at jeg prøver at spille på KK's, og han prøver at spille på min. Og jeg har fået ham her, og hvis det er en af den bedste. Ja, jeg har fået Nico, som der er en mythic. Og den er også meget god, der er quick. Jeg har fundet ham der. Okay, Drago, han er... jeg dræbte Drago og kongen. Tror jeg dræber Drago. Ja, det gjorde jeg så. Og gå over til... Nej. Jeg døde. Det er Karl. Okay, Det er nogle gode derovre. Ja. Det der, som I kigger på... Jeg gemmer mig en busk. Men det der Karl K, som I kan se nu. Det er Karl K, I kan se der på skærmen. Ja. Men den her dernede, den grønne nede i hjørnet, den gør sådan, så at jeg kun kan... Se, så kan jeg ikke tage den her, som jeg gør. Så kan jeg kun gå fremad sådan her. Jeg døde det her. Okay. Men jeg håber, at Karl C. ser med på den her video, fordi han er vores ven. Men jeg tror meget, at Karl K. skal bytte iPad nu. Ja. Men... Så vil vi også få fået nogle bonus. Ja, men jeg tror... Og Elliot, hvordan er det, du har fået 4 i Hyperchat? Skal du lige fortælle det? Jeg sådan bare gerne ville det, og så sparet op. Ja, den er bare meget op. Og jeg tror, jeg vælger at være en, der hedder Boss. Han er vildt god. Nej, Spike. Spike? Ja. Det var den første, du fik i Hyperchat. Og min første legendary. Og der kommer en ny sæson i det her spil. Altså, I ved det. Ja. Og det er en Kenty-sæson. Og det er en sådan en, som jeg har, som jeg var. Det er sådan en sæson med ham, hvor der kommer et eller andet, der hedder Hypercharge. Det er sådan, når man får super, så er det bedre, hvis man også får Hypercharge. Og man bruger det begge to. Først Hypercharge, så er det godt. Ja. Men hvis man bruger... Og Hypercharge gør sådan, også, at man skader meget. Ja, meget. Og jeg er over ved en, der hedder Edgar nu, Karl. Nej. Så er det typ. Jeg prøver lige at komme over til Edgar. Ej, skal vi ikke prøve det der, hvor man bliver venner? Hvor vi drejer rundt? Jamen, når man drejer rundt, så vil de måske være venner. Edgar. Så tager jeg bare lige mit super for en sikkerheds skyld. Edgar. Laver du? Vi skal være venner. Vi skal være venner med Edgar. Hun vil ikke være venner med hende der. Nu så træver jeg hende bare. Nej. Okay, det må du gerne. Mortis, støv ikke. Hvad? What? Hold da helt god. Og hvorfor trykker jeg aldrig player igen? Vi skulle bytte iPad. Nå ja. Ja, det er sidste gang, vi gør det. Og så beholder vi den. Ja. Nå. Men jeg tror, jeg vil være en, der hedder Max. Så jeg er Squeak. Squeak, han er god. Ja, og det er Max også. Og han er den samme, så
Bare hvor den ser anderledes ud. Man kan sådan få, så det ser anderledes ud. Ja, Og det hedder skins. Og i den her sæson, så var det et eller andet med, at der kommer et Kenshi i Hypercharts, så man kan få med Hypercharts. Og jeg er i power 10, og det bedste er power 11. Og så og så kan man prøve at få Hypercharts. Okay, jeg har fundet en, Karl. Ej, what han der var god, Karl. Jeg bare sige. Må jeg gerne tage den? Bare lige vent. Jeg er i live 4 sekunder, bare så. Okay, nu kommer jeg. Tag den bare nu, så tager jeg den her herover. Jeg tager den her herover, Karl. Og det er lidt. Så tager jeg de her kasser. Jeg mister liv. Nej. Jeg døde. Yes, man. Det var godt. Du døde ikke. Men jeg var ved at dø. Nå. Hvor var alle de andre? Ja, det ser som om, at vi bare går rundt og leder efter dem, og de bare gemmer sig for os. Der er Mortis. Ej, det er så en møfæk rent faktisk. Ej, Karl, det var ham, der døde af. Jeg døde også af ham. Jeg løber lige. Han havde 10 power cube. Se, nu er hun 13. Nej. Det er væk. Det er bare derinde. Ja, vi kom på en anden plads. Det var da noget. Ja. Jeg fik en epic pack. 200 minutter. Men Kajko gider ikke mere at bytte iPad. Åbenbart, så nu er jeg min egen. Ja. Hej, tak fordi I så med på den her video. Husk at subscribe og like. Hej.